1 og 2 og 1, 2, 3, 4. Hænger i min vindueskarm, udenfor er solen varm. Står og spejder efter noget, der kan tilføre mit liv et nyt perspektiv. Kigger ind til naboen, der står du i dag igen. Bag ved ruden, ligesom mig, helt alene med dig selv. Du keder dig ihjel. Tror godt jeg tør at gå hen til din dør. Jeg har min mukkert med og stedets koordinat, naturligvis beredt. Så trykker jeg knappen ind. Skal vi gå udenfor og ordne det? Du virker lidt bleg, kom følg trop efter mig. Så går vi udenfor og ordner det. Ud og slå, ud og slå op, ud og slå.